Københavnerkortet er Københavns Kommunes kort til borgerne og virksomheder. Her har du mulighed for at orientere dig i kort, hvor du kan se en række temaer og informationer, slå adresser op, se de nyeste luftfotos samt historiske kort og tegne skitser. Du finder en genvej til kortet nederst på kommunens hjemmeside www.kk.dk. Temastyring. I venstre side af kortet kan man via en menu tænde en række temaer i kortet. Temaerne er, ligesom på kommunens hjemmeside, inddelt i grupper: brug byen, borger og om kommunen. Når du vælger et tema i menuen, f.eks. toiletter, bliver det vist på kortet. Der kan være temaer, der er grået ud i menuen. Det er temaer, der først kan ses, når man er zoomet længere ind i kortet, typisk fordi de har en høj detaljeringsgrad, f.eks. matrikelgrænser under menupunktet byggeri. Baggrundskort og historiske kort. Nederst i menuen til venstre finder man baggrundskort og historiske kort. Her kan man skifte kortgrundlaget for sine temaer ud. Man kan f.eks. vælge et gråtonet kort, så det er nemmere at se farverne i de temaer, man tænder i kortet. Man kan også vælge at skifte til luftfoto fra i år eller tidligere. Man kan også se en række historiske kort. Disse lægger sig oven på baggrundskortet. Her kan man se, hvordan midtbyen har set ud i 1700- og 1800-tallet, ligesom der er et luftfoto, der dækker havneområdet fra 1945. Hvis man tænder det og zoomer ind omkring Rådhuspladsen eller Amalienborg, kan man se folk, der er stimlet sammen, fordi Montgomery drog på optog gennem byen den dag, der blev filmet den 12. maj 1945. Infobox. Når man har tændt et eller flere temaer i kortet, kan man klikke på dem og få informationer. For eksempel læse om toiletters åbningstid, om de er bemandede med mere. Klikker man på globussen i informationsboksen, zoomes der ind til toilettet eller lokalplanen i kortet. Hvis der i infoboksen står et tal i parentes, betyder det, at der ligger flere lokalplaner der, hvor man har klikket i kortet. Står der for eksempel 3, er der 3 lokalplaner der, hvor man klikker. Der kan man så klikke sig videre til selve lokalplanen via et link i informationsboksen. Navigation i kortet. Der er flere måder at navigere rundt i kort. Man kan bruge slideren, hvor man kan zoome ind, zoome ud og flytte kortet. Man kan også zoome ind og zoome ud med musens scroll-funktion. Alternativt kan man zoome ind ved at holde shift nede og trække en boks med musen, hvorefter man kan zoome ud igen ved at trække i slideren. En anden nem måde at flytte kortet på er ved at holde venstre musetast nede og trække i kortet eller ved at bruge piltasterne. Værktøjer. Over kortet er der en værktøjsmenu, hvor man blandt andet kan finde værktøjer til at søge en adresse, tegne, måle afstande og printe. Smart adresse. Man kan søge en adresse ved hjælp af søgefunktionen i øverste højre hjørne af kortet. Matrikelsøgning. Er det en matrikel, man søger, findes der en søgefunktion til dette under værktøjet Søg. Her kan man angive ejerlav, hvor man præsenteres for de matrikelnummer, der hører til ejerlavet. Vælg matrikelnummer, og der zoomes ind til det i kortet. Skitse-tegneværktøj. Kortet er forsynet med et simpelt tegneværktøj, der gør det muligt at lave skitser i kortet. Man kan tegne polygoner, linjer og cirkler på kortet, som skrive kommentarer. Vælg for eksempel polygon og en farve, og klik så omridset af arealet i kortet, men afslutter ved at dobbeltklikke. Hvis man tegner forkert, vælger man menupunktet Skitse, fjern alle og tegner forfra. Kommentarer indsættes ved at vælge tekst i rullemenuen, skrive teksten i tekstfeltet og vælge en tekstfarve, hvorefter man sætter teksten på kortet ved at klikke der, hvor teksten skal stå. Skitser bliver ikke gemt. Når kortløsningen lukkes ned, bliver de slettet. Ønsker man at gemme skitser og kommentarer, gemmer man dem til en PDF-fil ved hjælp af printfunktionen.
Print. Man kan printe kort og skitser i Københavnerkortet, også med temaer tændt i kortet. Vælg for eksempel temaet P-huse og zoom eventuelt ind i kortet. Klik på print-ikonet. Man får nu en dialog frem, samtidig med at en rød boks viser det faktiske print på kortet. I dialogboksen kan man angive format, f.eks. A4 liggende, og angive et mere rundt målforhold, f.eks. 1:8000. Den røde boks på kortet tilpasses efter det målforhold, der angives. Kommentarer kan også knyttes til printet. Man kan rotere printet ved hjælp af cirklen i nederste højre hjørne af den røde boks. Man kan også klikke på cirklen i den røde boks og flytte udprintsområdet. Klik på udskriv. Kortet vises som PDF i et nyt vindue. Mål afstand. Man kan måle afstande og arealer i kortet. Åbn værktøjsmenuen og klik på Mål afstand og areal. Når dialogboksen åbner, er den klar til at måle afstand. Klik en rute ind i kortet og dobbeltklik til sidst. Dialogboksen viser nu den totale længde af ruten. Man kan nulstille og lave en ny rute efterfølgende. Hvis det er et areal, man vil måle, klikker man på arealknappen og indtegner det areal, man vil måle. Her fremgår nu både arealet og også omkredsen i dialogboksen. Oversigtskort. I nederste venstre hjørne af kortet er der et oversigtskort over byen, der viser de 10 bydele. Når man er zoomet ind i de store kort, kan man bruge oversigtskortet til at se, hvor i byen man er. Dette er markeret med en lille rød firkant. Man kan faktisk også trække i firkanten og flytte til et andet sted i byen. God fornøjelse med kortet. Du kan skrive til Geoinformatik, hvis du har spørgsmål eller noget, du savner. geoinformatik@tmf.kk.dk